opdagelsestoffer. Og det gør han så der. Nå. Skal vi ikke videre? Det, det handler om her, det var at få ham med tilbage igen, så vi ikke bare går op til ham. Det skal jo kunne betale sig at komme tilbage, så kommer han. Han tog ham lidt tid at komme derover igen. Eller at opfatte, at vi ikke har gået med. Og det der er hele hans udfordring, det er jo de to drenge der. Det er jo hele hans udfordring, er rent bare de to drenge. To hanhunde, intakte, som han gerne vil lave udfald mod begge to. Men nu går vi og træner det så meget, at Pelle skal bare acceptere, at de andre er der. Han skal ikke ske med dem, det er ikke det handler om. Men han skal lade være at lave udfald, og han skal lade være at lave udfaldet. Og han har også udnyttet at snuse dem bag i, når de er gået foran ham. Så nu kan jeg lige prøve at træde på ham, så kan I andre gå lidt foran. Så træder jeg på Pelles snor, så han ikke kan gå med frem. Så kan I andre gå fremad med Tina og kameraet. Han ved godt, at han gerne vil lave udfald mod ham. Så man siger, at kan du ikke komme og hente ham? Han vil gerne forbi. Og du kalder bare på ham ned, og så gør sådan. Så kommer han ned. Ja, så det er bare klar ved hænderne, og så ud til. Det jeg godt ville opnå nu her, det var jo, at Pelle gik bagerst, og så kunne se de to andre foran. Fordi det gør, at det er, at han vil udløbe en gang imellem. Hvis Martina, hvis du går langsomt, så kommer vi jo tættere og tættere på hinanden. Og så vil han udløbe. Du skal hele tiden gå. Bare gå langsomt. Ikke stop. Bare gå langsomt. Fordi så vil han søge på et tidspunkt om i numsen på dem og snuse til dem. Og den mulighed skal han jo have. Fordi Aarhus hun reagerer jo ikke på det, men så får han en mulighed for at sige, okay, de dufter sådan der, de der, jeg var så bange for. Og det behøver jeg så ikke at være. Nej, det behøver det ikke at være, skat. Man kan godt se, at du også har trænet med ham, ikke? Jo. Altså, man kan godt se, at han også har et forhold til dig, ikke? Han har også et forhold til Bettina. Og han vælger os alle tre nu, og det er jo meget godt, at han vælger mennesket, for det er jo det, vi gerne vil have. Vi vil gerne have, at han vælger mennesket, vi får udtryk. Så kom ind til os. Vi skal nok passe på dig, altså, du ved, sådan, så der ikke kommer nogen og kommer efter dig. Det skal du ikke selv gøre, og det skal øvrigt heller ikke passe på os, lille Pelle. Det er du for lige til, du er bare en hund, det skal du ikke. Du skal slappe af og hygge dig, og have det godt sammen med os alle sammen, ikke? Det handler om, ikke? Sådan der. Ja. Du elsker, når du slapper, ikke? Sådan hygger sig med det. Det er det. Men I kan jo se, hunde arbejder jo også for at opnå at undgå. Og han prøver jo egentlig bare nu at undgå konflikten med de to andre. Og det er jo faktisk den adfærd, vi ønsker til at starte med. Altså, nej, de behøver jo ikke at ligge i ske. Men alternativet før var, at han lavede udfald mod dem begge to. Og det siger han, nå okay, det behøver jeg ikke. Jeg har nogle mennesker, der egentlig godt kan passe på mig. Men det er fint. Og det er derhen, jeg gerne vil med hensyn til at Pelle. Det er jo en forandring, det her. Det er en transformation fra, at han lavede udfald, til at sige, okay, det gør jeg ikke. Jeg kan godt snuse lidt til dem, til at jeg måske en dag kan lege med dem, fordi jeg kender dem. Altså, agtigt. Så det er en transformation, der skal ske inde i hjernen på ham. Men Pelle er jo 7 år, det tager tid. Det tager længere tid, jo ældre vi er. Ikke? Og det skal vi bare huske. Sådan fungerer det også. Så. Men nok om det. Det her, det fortsætter vi med. Rigtig længe også med forskellige hanhunde.